Hvad fanden er det for en lyd? Godmorgen, gris! Ja. Det er fucking sådan, at man gør. En lille hår. Ej, skal vi ikke lande i pladsen? Vi lander greasy, vi lander greasy. Maddie, Mars, nu skal ikke snakke. Maddie, jeg synes den er på en måde lidt god. Maddie, jeg har seriøst ikke spillet Fortnite siden du gik ud. Nærmest. Hold op. Er det siden vi optager den her video, eller hvad? Nå, men... Nej, siden. Nej, vi spillede lidt i går. Nå ja. Så... Maddie, jeg reddede lige min controller, så den ikke faldt ned på gulvet. Ja, Simon. Vi er tilbage. The gang is back. Ikke også? Fucking, jeg skal have den her minigun-ting. The gang is back. Ikke også? Yes. Yes, baby. Hvordan går det med din kanal? For helvede. Hvad? Skal jeg Hvordan det fandme går lige hvad? hjælpe jer? Hvordan går det med en kanal? Kanal? Ja, Åh, sgu da en Fuck, kanal. gris. Har jeg det? Kraften død der dernede. Hey, du skal grømme Jeg har brug for hjælp. Kraften med pomper der lige i hovedet. Så hvad var det, du så lige før? Desværre, Sebastian. Jamen, det var en eller anden gurlig gris, der kom, og så flækkede han mig lige med en bazooka. Ja. Jeg var i gang med at dræbe en, ikke? Så kommer bare en med bazooka bagfra lige i hovedet på mig. Maddie, hvorfor? Eller Maddie, der kommer en bagfra. Maddie, der kommer en bagfra. Maddie, hvorfor Op på livede du huset. egentlig i går? Maddie, hvorfor livede du egentlig i går? To sek. Hallo, Oliver. Du lige fange mig her, kan du lige heale mig? Er der en, der gider heale mig? Jeg har faktisk rigtig meget liv. Hold op. Ja, hvis du kommer derover til mig. Kom her. Fuck, det lød gay, det der. Ej. Bare... Nej! Sebastian mener om det er Olivers skyld. Ja, fordi han kan ikke finde ud af edit. Nå, men jeg har lige skiftet til mit keyboard. Jamen nej, Sebastian siger, at du er lort. Hallo, hvem er bedre, dig eller Sebastian? Du må ikke tage min granatlauncher. Hallo, Oliver. Hvem er bedre, dig eller Sebastian? Sebastian, de har ikke spillet det særlig meget. Jeg kan ikke lide det særlig meget. Kan du ikke lide den her update? Og nu bare nok alle dem selv. Maddie! Kommer. Jeg skal bare lige... Jeg har kun gris. Jeg tror, at kræfterne lige har skiftet til en controller her. Hallo, Oliver, du healer mig bare imens, ikke også? Så lige på der. Jeg tror, det er ryggen. Det er godt lavet, Oliver, bare blive ved med at suge. Nu skal jeg lige vise jer, Oliver, hvordan man gør med en tag shotgun. Pis. Hallo, Maddie, kunne du huske hende der lem over på skolen der? Ja, men jeg har set en. Hende der lem, din der rengøringsdame over på den skole, jeg går på nu. Vores. Ja. Ja, det er stadigvæk Birsten. Hun kalder mig for fucking Sappestjernen. Hvad kalder de dig? Hun kalder mig for Sappestjernen. Er det på grund af, at du er en stjerne, eller hvad? Hun kalder mig for hestepære. Og nogle gange så kalder jeg hende for røv. Oh shit. Den her pasto, den glider ned i ryggen på mig. Der er nogen! Skal jeg lige snipe den? Ikke flere. Prøv lige at spille pisse højt op, Sebastian. Prøv lige at spille fucking højt op. Det tør jeg ikke, fordi så ved jeg godt, hvad der sker lige lidt.
Hvad sker der? Der sker ingenting. Jeg gør det sammen med Du skyder mig ned 100p, ligesom du gjorde med Oliver. Der er den sidste video, hvor... Kom Sebastian. Kom. Klar, kom lige byg sammen. Mikkel, nej, Matt, vi er der nogle søde piger om din skole. Kom. Lige præcis. Du dør ikke, så går jeg over til Tilde Towers, og så dør jeg derovre, så Matt han lever, og så dør du bare. Og så siger du, fuck yeah, så mange. Der kommer nogen kraftedeme. Kan jeg ikke Fanden blive her, kraftedeme. Nu joiner ham der, hvad fanden hedder han? Ham der, Johannes. Den er pæst stor, den glider kraftedeme ned ad ryggen. Altså, det hakker lidt en gang imellem, men sådan er det jo bare. Har du lært det hjemmefra, Oliver? Det der, Oliver, det var alt for så sagt. Vi skal lige prøve noget. Bare lige stå stille. Stå stille. Ja. Vi var med til at bygge en skybase. Vi starter her, dreng. Nej. Jo, kom nu, dreng. Nej, det er bare ud, fordi jeg næsten har fuld match af alle. Ja, men jeg skal... Jeg vil gerne, Sebastian, har du en rift? Er der nogen, der har en rift? Er der nogen, der har en rift? Kom, dreng. Kom, dreng. Ikke Nej, jeg har mig. ikke en rift. Er der nogen, der har? Jo, jeg har. Kom. Jeg har også en. Sej. Nej, what? Ja, Sebastian. Her til mig, Sebastian. Ja, Sebastian. Sebastian, for helvede! Hvad? Ja, Sebastian. Du var jo lige ved mig. Ja, jeg havde jo en rift. For den fuck popper ikke min. Nej. Sebastian, vi kommer. Ja, nej, Sebastian. Oliver, du skal fucking gå derned. Ja, Sebastian, vi redder dig. Ja, Oliver, vi putter dig bare lige ind i boksen. Det er bare, Oliver, kom her for helvede. Det er for helvede! Det var meningen. Sebastian, hvorfor gik du over til Madvi? Bare løb. Sebastian, hvorfor gik du bare over til Madvi, da du var lige ved mig? Det er fordi, at det gjorde jeg. Det er fordi... Fordi hvad? Sådan. Jeg har fucking 3 liv, det gider jeg ikke. Hvor fuck kommer de der små unger fra? Eller jeg healer dig lige om lidt. Jeg skal bare lige ned og have et medkit eller sådan noget, fordi ellers dør jeg kraftedeme. Nej, bro. Ej, kunne du finde nogen, der kæmper derovre? Eller du kan godt lige slukke din telefon, hvis du har kraftedeme ikke det. Jeg tager bare lige en rift med mig. Er det sådan en æg, der gør det der, eller hvad? Og når jeg popper lige noget forbinding. Inden jeg lige rebooter dig. Det lyder skræmt, det der. Det lyder sådan her. Jeg bliver kraftet med en base. Eller jeg har en rift, så jeg kan godt nå det. Oliver, når jeg har rebootet, så tager vi lige den der rift der. Og lakke mul. Sebastian, hvor fuck er du hen? Jamen, pikhul.
Sebastian, where are you? Sebastian, hvor fuck er du hen? Jurk. Oliver, kom ned til mig, så tager vi en rift. Dreng, revive Skynd dig for helvede. I'm here. Jeg tager den om 3, 2, 1. Manvi! We come from you. Mau, Hvis nok jeg har nogle våben, jeg kan bruge. Kun Prøv lige sige det der gris. igen, Oliver. Oliver, prøv lige sige det igen. Hvem fuck kan du det der? Det lyder sådan her. Prøv lige sige det, prøv lige sige det. Prøv lige gøre det. Madvi, Prøv lige gøre det sådan 20 Madvi, sekunder. vil du høre noget træls? Madvi, vil du høre noget træls? Jeg Ja, hørte du jo gik så ud af godt skolen, sådan men i 20 alligevel sekunder. Ej, så så det kraftigt min pikhul. Oliver, jeg healer bare lige hurtigt dig. Der er en snipper. Ja, bye bye. Så kraftigt, du lår. Jeg er fandme bedre end dig, så du skal slet ikke tale, Oliver. Look at the top of his head.